sådan så vi ikke får parkometer skivet med, ikke? Jeg kan filme lidt derinde, og jeg kan sige, at de kunne gå lidt derovre. Ja, ikke så hurtigt, bare lige til lidt af det her med, ja. Det var ned i dag. Så fik vi ikke engang set, at der stod, at de stod og svarede i går. Så er det så? Bare film ud her. Det så du i går, ikke? Så fik vi lige stille og roligt over til det derovre også. Og så gå frem efter. Stille og roligt. Jeg skal lige sige, at det er den 1. april 2001.